Og endnu et dejligt år er gået, og det er tid til at sige farvel til år 2016. 2016 har været et rigtig godt år, og jeg glæder mig virkelig til at komme ind i år 2017. Og for at se, sker der nogle nye spændende ting i år 2017? Gør der det? Eller bliver det bare et forfærdeligt år? Det kan man ikke sige endnu. Men der er mange. Alle kan have et godt år, alle kan have et dårligt år. Så mit 2016, der har været virkelig fedt. Jeg har også været glad for, at jeg har rundet 200.000 subscribers. Det er også det vigtigste at huske på her på kanalen i år 2016. Og nu har vi endelig kommet til denne tid, hvor man husker. Det er fordi jeg lige stod op næsten. Det er fordi jeg næsten har. Det er fordi det er også aften. Det er morgen nu, men nu så er det aften. Og ja, jeg er faktisk glad for, at ja. Men ja, jeg ønsker jer rigtig godt nytår, hvis I siger 2017.